Inden den her video lige starter, så vil jeg bare gerne sige, at jeg kigger meget rundt. Jeg ved egentlig ikke hvorfor. Det var en vane, jeg begynder at få, at jeg kigger sådan meget rundt. Men det er i hvert fald lige inden video starter. Men nu er videoen her. Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video her på min kanal. I dag så skal jeg lave en Fortnite video, hvor jeg viser mine lokker, altså alle mine skins og backpacks og det hele. Og det skal vi simpelthen lave i dag, og det har jeg glædet mig super meget til, så lad os egentlig bare komme i gang. Den første jeg har, det er selvfølgelig default skinnet, den har alle, så det er vist ikke noget specielt. Så har vi Omega, som man fik i Tier 100 i Season 4, som jeg er rigtig glad for, som også var et af mine yndlingsskin engang. Så har vi Carbide, som man fik i Tier 1 i Season 1. Tier 1 i Season 1. Så jeg fik i Tier 1 i Season 4, som er et rigtig fint skin. Jeg kan faktisk rigtig godt lide det. Især med den der med masken. Det gør det rigtig federe. Så har vi mit gamle yndlingsskins, som jeg brugte i gud ved hvor mange måneder. Jeg elsker virkelig det her skin, fordi det var simpelthen så clean, og det havde alle de der farver. Så det var fuldstændig vanvittigt, synes jeg, at have sådan et skin. Så har vi Drift, som jeg fik i Tier 1 i den her season, altså Season 5. Som er et rigtig fedt skin. Jeg er rigtig overrasket over, at det tager et skinnet. Det er fuldstændig vanvittigt. Så har vi Havoc, som man fik i Twitch Prime i Season 3, tror jeg det var. Som er et rigtig fedt skin. Jeg brugte faktisk i rigtig lang tid, indtil jeg fik det her. Så har vi Red Knight, som jeg elsker. Det er mit yndlingsskin lige nu, fordi at jeg købte det her i forgårs. Jeg synes, jeg er et forgårs, ja, det tror jeg det var. Og så, ja, det synes jeg bare er et rigtig fedt skin. Jeg er ligeglad om det ikke er rare. Jeg synes bare, at skinnet det ser rimelig godt ud. Så har vi Rose Team Leader, som jeg fik, fordi at jeg har, jeg har Save the World. Så derfor så fik man det her skin, som jeg er rigtig glad for. Jeg synes faktisk, det er helt udmærket, synes jeg. Så har vi The Visitor, som fra Blockbuster-skinnet i Season 4, må det være. Og jeg kan ikke helt lide det der skin. Jeg synes, det er ikke helt det bedste, synes jeg. Der mangler lidt farve på skinnet, men det håber jeg selvfølgelig, at der gør på det nye Road Trip skin, som jeg håber, at de har forbedret mega meget. Men ja, så er vi kommet hertil, og det er Valor, som jeg er rigtig glad for. Det er altså et virkelig fedt skin, synes jeg. Ja. I Tier 71 skinnet må det være, fra Season 4. Så ja, et rigtig unikt skin, synes jeg. Så har vi Warpaint, som er fra det samme her. Det fik jeg, fordi jeg også havde Save the World. Så et rigtig super fedt skin. Jeg synes, det minder mig lidt om Skulltrooper. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg tror, det er det der med hans ansigt, men ja, ellers synes jeg, det er et rimelig fedt skin. Så har vi Battlehawk, som er på Tier 1 skinnet i Season 4. Og det har jeg aldrig brugt, for at være helt ærlig. Det har jeg aldrig brugt. Jeg synes det er rimelig grimt. Jeg synes det ikke helt er noget. Blue Striker, det er et virkelig fedt skin. Hold da op. Altså det havde jeg godt nok ikke forventet. Jeg havde forventet, at det var sådan, ja, noob skin som de andre, ikke? Men Blue Striker er altså rigtig imponeret over, hvor godt skin det, eller hvor flot skin det egentlig er. Så har vi Huntress, som jeg heller aldrig brugt. Det andet Tier 1 skin i Season 5. Og det har jeg heller ikke brugt. Jeg synes ikke, det er så specielt fedt. Så har vi Mission Specialist, som jeg bliver ved med at grine hver gang jeg kigger på det, fordi at det simpelthen er så grimt. Ja, det er ikke det bedste skin. Så har vi Moonwalker, som er ligesom det andet skin. Kan heller ikke lide. Jeg synes, jeg er ikke helt så stor fan af de her Moonwalker ting. Undtagen lige Dark Vault, det synes jeg faktisk er et rigtig fedt skin. Men jeg er ikke så stor fan af de her skins her. Så har vi Red Line, som er, jeg ved ikke, søsteren eller sådan noget til Burnout. Som jeg faktisk er rimelig glad for, at de faktisk også har lavet et pige inden, eller Burnout. Det er jeg faktisk rimelig glad for. Så har vi Rush Lord, som er et af de memede skins, som er rimelig fedt. Så har vi Squad Leader, som jeg brugte i rigtig lang tid også.
inden jeg fik til Type 100, så begyndte jeg selvfølgelig at bruge Type 100. Men jeg synes det her det er et rigtig fedt skin. Så har vi Sub Commander, som man fik i sine 3 Twitch Prime, sammen med Havoc, som de to var sammen. Så har vi Sunstrider, som jeg næsten lige har fået. Et rigtig fedt skin, synes jeg. Jeg er rimelig glad for det her skin. Så ja. Så har vi Teknik, som Teknik, tror jeg. Det er så, jeg tror det er sådan det udtales. Men det er et rigtig fedt skin. Især med de her graffiti overhængen og headset og hele trøjen. Det synes jeg er rigtig godt detaljeret. Så har vi Wingman, som er fra starterpakken i season 4. Synes det er rigtig fedt. Så især med den der maske han også har, og det der rør han har, det er altså rimelig fedt. Så har vi Zoe, som jeg også brugt i lidt tid. Jeg synes faktisk det er et udmærket skin. Især jeg kan godt lide hendes flætning, eller hvad det nu er, ude på siden. Så ja. Og så har vi Blue Team Leader, som var det man også kunne få, hvis man havde PlayStation Plus. Så ja, det er et rimelig fedt skin. Så det var alle skinsene, så lad os gå videre til mine backpacks. Mine backpacks, det er for dem fra Havoc, altså Twitch Prime. Det er den første backpack, jeg overhovedet har. Ja. Og så har vi for den her fra Dark Voyager, som jeg synes er en rimelig fed backpack, især med det der stråler, der er der eller sådan noget. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er, men den er fed, og det er det vigtigste. Så har vi The Visitor, som jeg heller ikke synes er helt så fedt. Backpacken der, den er heller ikke lige så fed. Ja, jeg synes, hvis I bare lige hurtigt fjerner det her, der er om bag. Jeg synes, kappen er rimelig fed, men det der er ovenover, det er ikke så fedt. Så har vi Pursuit. Jeg ved helt seriøst ikke, hvornår jeg har fået det. Altså, jeg er helt væk. Jeg ved ikke, hvor jeg har fået det fra, men den har jeg også. Ja, og så har vi den her Red Shield, som jeg er rimelig glad for. Den passer altså til rimelig mange skins. Selvfølgelig til Red Knight. Så har vi den her fra den der fødselsdag noget. Fødselsdag backpacken. Jeg er rimelig sikker på det. Jeg tror det i hvert fald. Astro, det er fra den der Moonwalker, var det hende der pigen der, som har den her backpack. Blue Shift fra os, hvis man havde PlayStation Plus, det der Blue Striker, tror jeg det hed, som er en rimelig fed en. Jeg synes det passer sådan specielt godt til Carbide. Hvis jeg ikke lige ved hvad for en backpack man skal bruge til Carbide, så er den her rimelig fed. Så Boogie Bag, den får man fra Wingman, altså det der starterpack. Så ja. Og så har vi Zoe, eller Zoe's backpack, og som er rimelig fed. Jeg synes den passer rigtig godt til nogle skins. Den er også rimelig sjov med det der hvad slik der er bagpå. Det synes jeg er rimelig fedt. Pool Party, den fik man fra season 5. En backpack, som er rimelig fed, især med det der enhjørne, der lige er på toppen. Den er altså rimelig fed. Så har vi den her for den her backpack for item shoppen, men den var simpelthen gratis, fordi at serverne havde været nede i noget tid, og så ville de gerne give et eller andet tilbage. Så den var gratis, og ja, man tager jo selvfølgelig gratis ting. Det jeg ved ikke. Jeg kan ikke så godt lide, men altså gratis ting er en gratis ting. Altså så må man kan ikke få altså den her ville jo have kostet penge, hvis nettet ikke var nede, så havde jeg ikke købt den. Så ja. Uplink, den ved jeg faktisk heller ikke helt hvor er fra. Jeg kunne faktisk have tjekket op inden videoen, men jeg håber lige kan bære over med mig, at jeg ikke lige ved hvad for nogle backpacks det er til. I må i øvrigt faktisk gerne smide det ned i kommentarerne, hvis I ved det, så jeg også lige ved det selv. Så har vi den her birthday cake, som man fik fra, hvis man klarer nogle missioner fra det her. Og det er også fordi, at Fortnite havde fødselsdag, så ja. Den her fik man, var det season 4, tror jeg det var? Eller jeg kan faktisk ikke, var det season 3? Okay, jeg kan heller ikke lige huske det. Hvor er det dårligt. Jeg kan ikke huske det, men ja,
ja, den her fik man i hvert fald fra season 4, så meget kan jeg huske. Fordi ja, det var en rigtig grim backpack. Så ja. Nå, det var mine backpacks. Jeg ser bare komme videre til mine pickaxes, som den første er Eva, eller jeg ved ikke. Altså, jeg kan ikke helt de der navne, jeg er ikke så god til dem, men den er ikke helt så flot, synes jeg. Jeg synes, den er godt detaljeret, men jeg synes ikke helt godt om den. Og det passer selvfølgelig til Moonwalker. Så har vi den her Onslaught, som er fra Omega. Hold op en pickaxe. Jeg mener, jeg elsker den der pickaxe. Den er fuldstændig vanvittig, især når man slår med den, ikke? Alle de der farver, der var mod den, det er rigtig fedt. Det bedste pickaxe, jeg overhovedet har, kan jeg godt fortælle. Så har vi Trusty No One, eller No 2, eller nej, Trusty No 2, tror jeg. Og som er den her kuglepen ting, der er ude for spidsen, og en rigtig fed pickaxe. Især til John Wick, som jeg ikke fik, hvilket jeg er ret detaljeret over, men det gjorde jeg selvfølgelig ikke. Men ja. Så har vi Balloon Axe, som er sådan en, selvfølgelig ballonøkse. Så ja, den synes jeg er så rigtig fed. Gale Force, den fik man i season 4. Den første pickaxe jeg er rimelig sikker på. Så den er rimelig fed, altså den er rimelig fed, men det kommer lidt an på, hvad for et skin man bruger den til. En Stigator, tror jeg. Den fik man for Twitch Prime, er jeg sådan rimelig sikker på. Jeg kan ikke helt, jeg tror det er fra Twitch Prime. Så har vi Lollipopper, som er fra Zoe, og jeg kan faktisk rimelig godt lide, at der er sådan forskellige farver på hver side. En rimelig fed pickaxe også. Så har vi den her Logaxe fra season 5 også, som jeg fik i 31, tror jeg det var. Den her axe her, den er rimelig fed. Så har vi Positron, eller det tror jeg. Den er også fra Carbide skinnet, som er altså en rimelig fed pickaxe også. Den er jeg altså rimelig glad for. Sawtooth, den fik jeg i season 3. Den er jeg rimelig glad for. Sådan nogenlunde glad for. Det var i hvert fald en gang. Nu er jeg så selvfølgelig ikke lige længere. Så har vi pickaxe. Det var det normale pickaxe. Så har vi min gliders. Der har vi den her Common Quest, som er en rigtig fed pickaxe. Jeg elsker det der med, at det der skib kommer frem. Det er rigtig fedt ved. Så har vi Intrepid, som nok er min yndlings, fordi jeg synes, den er rimelig fed. Især det der blå noget. Og den passer faktisk med Carbide, så de har faktisk lavet et helt sæt med om. Det er rimelig vanvittigt. Slipstream, den fik man fra Twitch Prime. Man får faktisk rimelig mange ting på Twitch Prime nu, egentlig jeg tænker over det. Men ja, det er i hvert fald også fra Twitch Prime. Wings of Valor, den fik man i season 4. Tager 39. Den er altså rigtig fed, synes jeg. Jeg synes, den er rimelig fed. Jeg har brugt den, den larmer bare rigtig meget. Jeg brugte den en gang, men indtil jeg så fik den her, så brugte jeg den her. Men den larmer rigtig meget, den her. Men den er ikke på, at det er en fed pickaxe. Nej, pickaxe. Det er en fed glider. Plus Street, den fik man fra det der, hvis man havde PlayStation Plus. Ja, det er sådan nærmest den normale glider, bare sådan med blå farve. Den er fin nok, hvis jeg ikke vil have sådan noget, hvor jeg bare spiller et helt for sjov game, så bruger jeg måske bare, i stedet for bare try hard og bruge alle de andre, ikke? Så har vi Rainbow Rider, som jeg fik i season 3. Ja, jeg kan rimelig godt lide det her, alt det der, hvad hedder det nu? Jeg kan rimelig godt lide alt det der regnbue, der kommer ud af den, det synes jeg faktisk er rimelig fedt. Sugar Crash, den er faktisk, den er også fra season 4, som jeg fik. Jeg vidste faktisk ikke engang, at jeg fik den, kan jeg huske. Den kom bare på min skærm, sikkert. Okay, fedt. Men ja. Så har vi den her fra Carbon. Carbon, den er jeg sådan rimelig glad for. Jeg synes, den er fin nok, men ikke den bedste glider. Så har vi den her fra season 5. Ja, igen, det er sådan mere en normal glider, som den her, ikke også?
Men jeg tror aldrig, jeg har brugt den, men den er rimelig fed, synes jeg. Så har vi den her, som jeg troede var en rimelig dårlig glider. Jeg kunne ikke helt lide den. Men så prøvede jeg bare sådan en gang endgame. Og sådan, det er jo fuldstændig vanvittigt, det der kom ud af den. Jeg vidste ikke, det kom rødt lys ud af den. Jeg tror bare sådan, igen sådan normal glider, ligesom den her, ikke? Men det var det slet ikke. Så har vi den her Brush Umbrella, og det tror jeg, hvis... hvad var det, hvis man havde vundet game eller sådan noget, jeg kan ikke helt huske det. Jeg tror, de fleste af dem her, det var fordi jeg har vundet games. Så ja. Ja, det er ikke nogen fede gliders. Den her kan jeg faktisk godt lide. Den synes jeg faktisk er rimelig fed. Ja, det var mine gliders. Så dem jeg flyver ned med, dem har jeg den her All Star. Og Bubbles, den synes jeg ikke helt er så fed. Den er ikke helt noget værd, synes jeg. Så har vi Hers, rimelig fed. Så har vi Lanterns, som faktisk er rimelig fedt med de der lanterner, der faktisk flyver op og det hele. Det synes jeg er rigtig fedt. Lightning, der kommer bare lyn. Det synes jeg er rimelig fedt. Rainbow, den er jeg rigtig glad for, fordi jeg synes det er rigtig sygt med det der regnbue, der er der. Det er rimelig fedt. Og så har vi Ratio Sci-Fi, som er sådan et, jeg ved ikke lige helt hvad. Ja, det er forhold til noget laser eller sådan noget. Så har vi den her, som jeg bruger lige nu. Den synes jeg er rimelig fed med de her kæder, der bare kommer op. Så har vi Shooting Star, og det er nok sådan, det var præcis en 4 af, hvis man selv ville være en meteor, hvis man kan sige sådan, så flyver man ned. Så har vi Spray Paint, den er rimelig fed, men man kan nærmest ikke se sin egen person, fordi at det der fylder bare det hele. Ultramarine, det er sådan noget blåt noget, der bare flyver op i luften, rimelig fedt. Og så har vi selvfølgelig min danse, New Awesome. Det er rimelig fedt. Best Mates. Hype. Ja, den er altså rimelig fed. Skal vi lige se, om jeg laver den? Jeg kan godt lave den, prøv at se. Klar. Marios Hype. 10 ud af 10. 10 ud af 10. 10 ud af 10. Det er den bedste. Så Take the L, som også er rimelig fed. Så har vi Collocated. Du it for. Den er altså rimelig fed. Så har vi Groove Jam, som ja, den er altså rimelig fed. Det er nok min yndlingsdans, den der. Den er så rimelig fed. Men det var alt for i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen. I vil meget gerne smide et like, hvis I godt kunne lide den. Og ellers så ses vi bare en anden gang. Vi ses i YouTube. Hej.